Velkommen til Ketils DSLM Videoskole. I dag der vil jeg gerne fortælle lidt om objektik og i sammenhæng med reportagebrug eller med film og i forbindelse med Panasonic GH3, som i virkeligheden er det, man kalder for et Micro Four Thirds kamera. Det kan også være, at du har et andet kamera, som ikke er Micro Four Thirds, men det, der er vigtigt, det er at vide, at sådan nogle kameraer her, de har det, der hedder en crop factor. Crop, det betyder, at man ligesom udskærer en del af billedet. Det har nogle forskellige betydninger for brug af objektikker. GH3'en, den har en crop factor på 2, og det vil sige, at hvis du tager en objektik som for eksempel det her standard 50 mm. Det her, det er fra 70'erne, slutningen, måske begyndelsen af 80'erne. Og dengang der brugte man film, og der var sådan et film, det er det i virkeligheden, der svarer til det, man i de digitale kameraers verden kalder for et full frame kamera. Det vil sige, at det man, når man tog et billede med sådan 50 mm, så var det et standardobjektiv. Og det vil sige, at man, når man tog et billede af mig, for eksempel, så ville jeg se ud sådan, som jeg så ud i, kan man sige, med 50 mm. Det der så er bare, at når du putter 50 mm, når du putter 50 mm på et kamera med en crop factor på 2, så skal du gange det med 2, så er det her ikke et normalt objektiv. Det er en lille telelinse på 100 mm. Og det har stor betydning for, hvor langt du skal stå fra dit objekt. Hvis du skal have et totalbillede af nogen, jamen, så skal du altså langt væk. Så er det ikke, kan man sige, så sker der i hvert fald noget. Og det, der også sker, det er, at det, der normalt er, ses som en, på de her full-frame-kameraer, som for sådan 28 mm her, det vil anses på et full-frame-kamera som en vidvinkel. På et kamera med crop factor, der er det her, det der hedder normal objektiv. 25 mm, det svarer til 50 mm. Det her, det er så 28 mm, så det er altså en lille telelinse, men altså omkring normal perspektiv. Og hvis man skal ned i en rigtig vidvinkel på et crop kamera, så skal du ned i 14 mm, eller som det her objektiv, det her zoom objektiv, det går ned på 12. Og det er altså rigtig, rigtig vidvinkel. Og det, I ser mig blive filmet med nu, det er en vidvinkel. Og det, man skal være opmærksom på, grunden til, at jeg godt kan lide vidvinkler, det er, at når du laver håndholdt kamera, så kan du holde kameraet nogenlunde stille, det står ikke og ryster hele tiden. Nu mere telet du laver et billede, nu mere vil det ryste. Og nu længere et objektiv du også har, nu mere rystelse kan der faktisk komme i selve objektivet. Så rystelser og tele, det hænger sammen. Som altid, når man bruger et teleobjektiv, så vil man bruge et stativ eller et eller andet support. Et eller andet, der holder det. Ellers så skal du være enormt god til at holde det stille. Og have så mange punkter som overhovedet muligt at holde kameraet med. Det behøves du ikke med en vidvinkel på samme måde. Det, der så har været det nye for mig, og som, hvor jeg gerne vil anbefale en video, som står i teksten her nede under videoen. Det er Mike Brown, som laver nogle rigtig gode undervisningsforløb. En englænder, og han viser, hvad brændvidden egentlig har for en betydning, når man laver et portræt. Og det er noget, jeg egentlig aldrig har tænkt på. Jeg har fået masser af klager over folk, der synes, at de ser ud af helvede til, fordi jeg altid tager billederne i vidvinkel. Og hvis I ser på mig nu, så er det taget vidvinkel, og jeg er faktisk ligesom om, at det hele er smadret lidt sammen. Vidvinklen gør jo det, at den ligesom, kan man sige, tager mere af rummet. Det i virkeligheden, den så gør, det er, at den ligesom komprimerer det hele på den her smadret lidt sammen. Så er der plads til mere inde at vise. Mens en telelinse, den smadrer også tingene sammen, men den gør det bare, kan man sige, på det andet led. Den lukker det sådan sammen på den der måde. Og det er derfor, man skal vælge sin objektik ud fra, hvad det er, man gerne vil filme. Hvis du gerne vil lave et portræt af nogen, så at lave for eksempel et interview, som jeg sidder med nu her, så er det faktisk ikke nogen super smart idé, sådan som jeg gør nu her, at lave det i en vidvinkel. Der vil man normalt tage et normalt objektiv.
Eller en let tele, hvis man gerne vil have, at baggrunden ligesom skal være lidt sløret, og man ligesom bare koncentrerer sig om det her talking head, der sidder og snakker. Så prøv at se Mike Browns video. Den siger mere, end jeg kan sige med ord. Jeg gider ikke snakke mere om det. Det skal I se. Det er en øjenåbner. Det var det i hvert fald for mig. Så er der en anden ting, som faktisk er lige vil sige omkring det her med zoom. Man zoom-objektiv, altså Drew, som er en anden af dem, jeg følger på nettet. Han siger, et fast objektiv er altid meget bedre end en zoom-objektiv. Så køb altid et fast objektiv. Lige meget hvor dårligt det er, så er det bedre end et zoom-objektiv. Jeg ved det ikke, det kan godt være, det er rigtigt. Jeg kan i hvert fald sige, at han har anbefalet mig at købe de her Nikkor AIS, som er billige, brugte, og som er sindssygt flotte. De ser skide godt ud med de her gamle linser, og de koster ikke noget i forhold til sådan en her. Altså, de tre linser, jeg købte her, som er jo så er fra 70, det er en 85 mm, det er sådan en klassisk sæt, han anbefaler. 85, det svarer så med en crop factor på 2-170 mm. Så er der en 50 mm, som jo bliver til en 100 mm, og en 28 mm, som er normal objektiv på, ja, omkring 50 mm. Der har vi jo det næsten det samme her. Her har jeg fra 35 mm og ned til en 12 mm, det vil sige en rigtig vidvinkel, som er super god, hvis man skal have det hele med, og meget nem at gå med, fordi den ikke tager særlig mange af de her bevægelser med. Men det, man ikke skal bruge sådan en her til, det er, at man skal ikke sige, jamen, nu stiller jeg mig over hjørnet, nu har jeg en telelinse, der bare går fra 12 til 170, eller hvad det nu er, ikke? Og så bare stå og zoome ind og lave totalt, halvtotalt osv. Nej, ideen er sådan set, at der er stor betydning, om du optager folk med en 12 mm, eller en 35 mm, eller en 85 mm. Det har stor betydning for, hvordan det ser ud for dit udtryk. Samtidig så er en af de første dogmer, som der noget af det, der er allervigtigst, det er, bevæg dig, når du filmer. Så zoom er ikke et, kan man sige, du køber en linse, og så er du bare, så kan du klare dig. Nej, prøv at se Mikes udsendelse. Vælg din brændvidde ud fra, hvad du vil udtrykke.